Det er slush. Nå, nu er det endelig klaret lidt op her på Hindertux, så nu er det tid til en Teknotten-test. FEUTEC G6 i hånden og Insta360 One på hjelmen. Så kører vi samme tur, selvfølgelig, fordi jeg har den i hånden. Ja, det giver selv lige meget. Videre. Ja, så bare dernede. Så sammenligner vi. Nå, så har vi altså kørt ned, og nu må publikum, hvis der nu er nogen, der kigger, det kunne være, man ved det aldrig, hvis der nu var nogen, så kan de selv sammenligne om FEUTEC G6 med GoPro på, eller Insta360 One giver det bedre resultater, når man står på ski. Det er jo et spørgsmål, men og lige nu ved vi godt, det er sommer her, men vi står på ski alligevel, fordi vi kan. Bare fordi vi kan tro. Ja, slut med test, og det var det. Hvad siger man så? Følg? Hej hej. Følg? Hej. Nej, jeg kan ikke få noget at slukke.